så skal det handle om, yes, Apple Arcade. Første gang jeg så det, så tænkte jeg, ej, det her, det er ikke noget for mig. Faktisk har jeg lige taget fanboy-trøjen på. Programmet præsenteres af elektronik og hvidevarer fra Power. Jeg går rundt her i det indre London på Carnaby Street. Monarch butterflies, you should open up. I'm trying to put your heart together, found it broken up. Going up in smoke, smoking up. Make sure the children in the house, she's inappropriate. The way she's approaching us, I disassociate. Exfoliate. Hvorfor gør jeg så det? Jo, det gør jeg, fordi at Apple har inviteret os over for at kigge nærmere på deres netop lancerede spiltjeneste, Apple Arcade. Et af de spørgsmål, der melder sig, det er jo selvfølgelig, er der plads til endnu en spiltjeneste? Og er der et marked for en abonnementstjeneste for mobilspil? Det er noget af det, som jeg rigtig gerne vil blive klogere på, og som jeg håber på, at ja, Apple kan fortælle os mere om. Så er jeg vendt tilbage fra et regnvådt London til et lige så regnvådt Danmark. Og nu skal det heldigvis ikke handle om vejret. I stedet for, så skal det handle om, yes, Apple Arcade. Og efter at have haft mulighed for at tale med nogle af spiludviklerne, nogle Apple-folk og ja, selv prøvet nogle titler af, så synes jeg, at jeg er blevet lidt klogere på den her spiltjeneste. I starten, og som du også kunne høre på, da jeg gik rundt i gaderne her i London, ja, så var jeg sådan lidt, hvad er det her for en tjeneste? Hvad er det, Apple vil med det? Og giver det overhovedet mening? Og vil folk have sådan en type tjeneste? Men når jeg nu ser, hvad det er, spilplatformen kan, og når man begynder at forstå, hvad det er og hvad det ikke er, synes jeg faktisk godt, at jeg kan se den her vision. Apple Arcade er jo, som navnet antyder, mindre spiltitler. Det er selvfølgelig primært til casual gamers, altså dem, der kan lide at spille noget en gang imellem. Men Apple Arcade minder meget om Switchen. Og hvad mener jeg så med, at det minder mig om Switchen? Jo, det er ikke så meget spiltitlerne, men det er mere i tilgangen, fordi en af styrkerne ved Apple Arcade, det er, hvis du i forvejen har et Apple TV, jamen så kan du spille titlerne via dit Apple TV. Og på sofaen foran fjernsynet sammen med familie og venner, der begynder det bare at blive en rigtig, rigtig, rigtig sjov oplevelse. At du samtidig kan slutte din PlayStation eller Xbox controller til, skaber bare en sindssygt fed oplevelse. Og jeg må sige, at selvom jeg var skeptisk, så er jeg faktisk ret imponeret over, hvor godt det fungerer. Og det er sjovt, og det er nogle rigtig, rigtig fede arcade-titler. Ligesom det spil, der kører her i baggrunden, Monomals. Noget af det, jeg spurgte spiludviklerne om, det var selvfølgelig, at hvorfor de var interesserede i at have deres spil på Apple Arcade-platformen, når der nu i forvejen er en Google Play-butik og en Apple App Store. Det, de nævner, det er, at de synes, at der er for mange af de her freemium-spil, som i starten er gratis at spille, men hvor man så skal købe opgraderinger i form af liv eller energi eller lignende for at blive ved med at spille. Og det synes de simpelthen, at der er for meget af, og de synes, at det er for svært at ligesom blive opdaget. Og det håber de selvfølgelig, at de kan igennem Apple Arcade. Jeg spurgte dem også om, jamen, hvor meget kreativ frihed har I. Og det de nævner, det er, at ja, selvfølgelig er der nogle ting, man skal leve op til, men Apple blander sig som sådan ikke i spiludviklingen. De er, med en af udviklernes ord, selvfølgelig gatekeepers til platformen. Det vil sige, de bestemmer, hvad der kommer på og hvad der ikke kommer på. Og det er ligesom sådan en form for kvalitetsstempel. Men efter at have prøvet nogle af de kommende spil og set de muligheder, der ligger i den her spiltjeneste, ja, så er jeg noget mere begejstret. Faktisk har jeg lige taget fanboy-trøjen på.
Okay, joke aside, fanboy t-shirten var free swag ved det her event. Jeg var bare nødt til at flash den. Hvad er det så, jeg så godt kan lide ved Apple Arcade? Først og fremmest, så er det prisen. 39 kroner om måneden, og den første måned er gratis. Det betyder, at hvis du i forvejen er inde i Apple-økosystemet, så synes jeg næsten ikke, der er nogen grund til ikke at prøve det af, fordi hey, du har ikke noget at miste, hvis du ellers bare husker at opsige det inden for den første måned. Apple Arcade har netop ramt 100 titler på platformen, og det betyder, at der er tilpas mange spil til, at jeg tror, at de fleste vil finde et eller andet, som de synes er sjovt. Selvom jeg personligt ikke er den store mobilgamer, så har jeg alligevel fundet nogle ret interessante og sjove spil, som jeg egentlig godt gider at bruge lidt tid på. Som for eksempel spillet Hot Lava, som jeg spiller her. Som er en form for jorden er giftig med lava. Første gang jeg så det, så tænkte jeg, ej, det her, det er ikke noget for mig. Men når jeg prøver det, så synes jeg faktisk, det er temmelig sjovt. Og det er måske i virkeligheden det, der er en af pointerne på den her platform, at når jeg alligevel har lagt mine 39 kroner, så tør jeg godt at prøve en masse forskellige ting af, fordi hey, jeg har haft pengene op af lommen, og hvis jeg ikke kan lide det, så sletter jeg det bare og hopper videre. Og det gør, at jeg måske i virkeligheden opdager en masse ting, som jeg ikke troede, at jeg egentlig gad at spille. En af de ting, som imponerede mig mest, det er den måde, man kan spille på tværs af alle Apples enheder. Du kan nemt gå fra iPhone til iPad'en til din Mac og videre over til dit Apple TV. Altså, hvis du har alle de enheder. Og det er måske også en af ulemperne, fordi det kræver jo, for at få den her fede fornemmelse, jamen så kræver det, at du er dybt ind i Apple-økosystemet, og du har masser af de her enheder i dit hjem. Men hvis du har det, så er det bare en fed ting. Jeg er gået fra at være temmelig lunken til at være noget mere begejstret for Apple Arcade. Jeg glæder mig til at følge tjenesten fremover og også ligesom se, jamen, kan jeg blive ved med at bevare interessen. Og det skal være konklusionen. Hvem skulle have troet, at det rent faktisk er så sjovt at spille? Jorden er giftig. Ja, ikke mig i hvert fald.